Det er 2022. Kloge kvinder kan også godt være lækre. Jeg er en 22-årig kvinde. Jeg har været single i snart 5 år. Min mor synes, at min forgæves jagt på kærligheden skyldes min fremtoning på de sociale medier. Jeg har altså et lille feminist rant inde i mig. Ja, men det, jeg kan mærke det heroverfra, jeg vil så gerne høre det. Kom bare med det. Så kom med det. Den der mor, hun er så meget over grænsen. Hun skal fucking elske sin datter for den, hun er. Det er det første. Så mor, du pakker simpelthen sammen. Og hvis der er nogen mænd, der ikke vil have din datter, fordi hun ser ud, som hun gør, eller opfører sig, som hun gør, så er det dem, der er noget i vejen med. Det næste er, 5 år, når du er 22, er der ingenting at være single. Lad det være, altså, det er da ikke et problem. Synes, og så er det sidste, det er. Okay. Det er det der luder Madonna-tema, som vi er ude i her. Ikke? Det er det, der er problemet. Det er, at alle kvinder, vi skal være lækre, vi skal være en luder, vi skal se godt ud og alt muligt andet, så er man eftertragtet. Men hvis man skal have den gode fyr, så må man endelig ikke have opført sig på den måde. Så skal man det helt modsatte. Så skal man have dækket sig til i mange år og sådan noget, fordi man kan da ikke tage sådan en kvinde, der er seriøst, eller hvad. Der er hun fuldstændig ret selv. Hun siger det. Det er 2022. Kloge kvinder kan også godt være lækre. Det var lige præcis... Perfekt sagt!